Statsrevisorerne har besluttet at kritisere, at energi, Klima-, Energi- og Bygningsministeriet beregninger af de økonomiske konsekvenser af lovgivningen om støtte til solcelleanlæg har været mangelfulde. Folketingets beslutningsgrundlag for at vedtage lovforslagen har således ikke været fyldestgørende. Statsrevisorerne kritiserer ligeledes skarpt, at Klima-, Energi- og Bygningsministeren ikke har givet Folketinget fyldestgørende oplysninger om udbygning af solcelleanlæg, de samlede udgifter til støtten og finansieringen heraf.